Teksten her er skrevet af Fatima Mercini, som er en islamisk forfatter og sociolog. Hun har skrevet nogle kontroversielle tekster, i hvert fald set fra et islamisk synspunkt. Hun er opvokset i Marokko og i et harem, og hun har derfor et meget godt indblik i islam fra sit eget liv. Hun prøver med teksten her at belyse den undertrykkelse og den mangel på selvstændighed og frihed, som der er i islam, hvor de har den her blinde underkastelse af sharia-lovgivningen, og de bliver nødt til at følge kaliferne og imamerne for at komme tæt på Gud. Og dem, der har magten her i islam, de prøver så at få vestens demokrati til at se dårligt ud, og kalde det en sygdom, og prøver at bruge propaganda til at få befolkningen til at forstå, at det er en dårlig ting, det her med, at man skal have selvstændighed og frihed, og at de bare skal lytte på os, så har det godt, og så kan de komme i kontakt med Gud. Så de prøver at bruge Vesten som en undskyldning for, at man ikke skal have demokrati i de islamiske lande, og man bare skal følge, eller have det, som man altid har haft det, og ikke prøve at få selvstændighed og frihed. Hvorimod hun mener, at det så springer lidt dårlige minder frem her med, at folk før har prøvet at få selvstændighed og frihed, men de har så fået hugget hovedet af, og dengang bekæmpede kaliferne og imamerne dem med blod, hvor de dræbte dem og torturerede dem. Der står her for eksempel, at det var de intellektuelle Qadias kamp for retfærdighed, sufiernes kamp for frihed, og digterne, som udtrykte deres individualitet, som så dengang blev dræbt, men nu prøver de så ved hjælp af propaganda at få folk til at forstå, at man ikke skal have selvstændighed og frihed. Og her giver jeg et eksempel på en, der prøvede at beskrive sig selv som ligeværdig med imamer, og derfor har de lige så meget magt som imamerne. Det var Halaj, som var en sufi, og han sagde, at han var sandheden, og et hvert menneske var en genspejling af Gud, og derfor havde man lige så meget kontakt med Gud, som en imam havde. Og dengang blev han brændt levende i Bagdad, og på den måde fik de afskrækket andre for at gøre oprør, som han gjorde. Men hans idéer blev stadig accepteret i befolkningen, og de mente jo, altså de synes jo det var rigtigt det her med, at man skulle have noget frihed, men de turde dengang ikke rigtigt at gøre mere for det, fordi hver gang der var nogen, der prøvede at gøre oprør, så blev de bekæmpet med blod og magt. Yes. Så hendes budskab er, at man skal prøve at få selvstændighed og frihed til islam, i stedet for at man følger den her blinde underkastelse, som der er lige nu. Og teksten den henvender sig så især til dem, de muslimer, der kender Vesten og Vestens demokrati, og hun vil gerne have dem til at prøve at lære andre om, at Vestens demokrati er en god ting, og det skal man ikke være bange for, så derfor kan menigheden i de islamske lande prøve at gøre oprør, og hvis de forstår, at Vesten har et godt samfund, så kan de lettere gøre oprør mod de her kalifer og imamer. Men det er så samtidig et udråb til den her majoritet i de islamiske lande, om at de skal gøre oprør, og de kan få frihed, og de kan få mere selvstændighed, end de har i øjeblikket, hvor de bare følger kalifernes råd, og de tror, de bliver nødt til at følge kaliferne, og hvordan kaliferne gør det, og imamerne. Der er også en tekst, der var også her, hvor der står, at de ikke kun var bange for, eller at de ikke er bange for at man er folkets vilje, eller folket selv kan lave en regering, eller man selv kan deltage i regeringen og have magt på den måde, men at de mere var bange for de kharijitter, som før i tiden slog imamer og kalifer ihjel, som de ikke kunne lide, som prøvede at lave den her selvstændighed og frihed til den enkelte muslim.